I mit barndomshjem i Græsted stod en lille figur. Den forestillede 3 aber, og du kender dem sikkert godt. Den, der ikke vil høre, den, der ikke vil se, og den, der ikke vil tale. Min mor brugte figuren til at lære os, at det nytter ikke noget at ignorere virkeligheden. Og virkeligheden er desværre, at vi er godt på vej til at tabe kampen mod organiseret kriminalitet i visse områder af Niveau og Kokkedal. Banderne terroriserer og skaber utryghed. Det skal vi selvfølgelig ikke finde os i, og derfor skal kommunen føre en aktivistisk politik for at løse problemet. Jeg mener, at kriminaliteten skal på dagsordenen i bogstaveligste forstand. Det næste byråd skal nedsætte et udvalg på lige linje med alle andre politiske udvalg, der kun får til opgave at arbejde med at løse problemerne. Det skal selvfølgelig være borgmesteren, der er formand for udvalget. Og på den måde kan du som borger følge med i, hvad vi konkret gør for at løse problemerne. Og må ikke også politikerne mærker et enkelt pres på skolerne, når de måned efter måned, byrådsmøde efter byrådsmøde, skal holdes op på, hvad de konkret gør. Det starter med, at politikerne tør tage et ansvar. Alternativet, det har vi jo ligesom prøvet. Stem personligt Knud Løkke Rasmussen. Råd til de andres valgløfter.